Hej og velkommen til One Take. Ja, det er sjældent, at der kommer One Take efterhånden, men... Kvalitet over kvantitet. Præcis, og så ser vi jo lidt og opsummerer på, hvad der skete de seneste måneder. Hvad glæder vi os til i de kommende måneder? Mm. Og på den måde, så er det jo godt. Lad mig starte med at sige, hvad der sket af helt store ting. Nummer et. Du har fået en baby. Ah. Ja, det er måske bedre at starte med det. Jeg tror måske, jeg har reddet dig der. Fordi ellers ja, så havde du snakket om et eller andet spil, eller et eller andet. Nej. Mange tak. Ja. Jeg skulle til at sige, at jeg er jo godt i gang med at anlægge mig et Kratos-skib. Ja, jeg kan godt se. Nu har jeg i så mange år, vil jeg sådan sige, haft kroppen, fysikken, om man vil. Hvor jeg sådan lidt, så har jeg kørt kortskæg, og så det ved, kender du ikke det nogle gange, så falder 10 ørerne lige. Jeg kender det udmærket. Gud, jeg skal sgu da have skægget også. Ja. Men jeg har også fået en baby, ja. Ja, du har også fået en baby, og det går godt med det. Det er okay, man skal trimme en gang imellem for sådan lige, men og så er det jo mere rytten, hans også er, og det må man jo bare leve. Og babyen går også godt. Og babyen går også godt, okay, super. Og der du har jo lidt mere baby-erfaring, end jeg har. Ja, det må man sige. Men det er også derfor, det er spændende at høre dig, ja. Som jo elsker privat og sove også. Ja. Ej, det er faktisk lige så slemt endnu. Der er der helt klart dage, hvor man tænker, hvad fanden gør vi lige? Men, jeg synes ordentligt set, så går det dejligt. Ja, det er dejligt. Hun bliver sådan mere og mere et menneske frem for bare sådan en klump, der bare sådan stiger. Det der for øjenkontakt, når hun smiler og griner og sådan noget. Fuck, det er sindssygt. Ja, det er det vildeste. Ja, det er det. Det kan varmt anbefales. Så lav en baby derude, hvis ikke I har en i hårbøjen, så kom i gang. Så prøv at lave sådan en. Jeg laver sådan en. Nå, men hedder det dejligt at høre, der er styr på skægget og en lille pige. Ja. Og jeg tænker, at vi måske kunne starte med lige at se lidt tilbage på, hvad der skete de sidste par måneder. Der er nogle store udgivelser. Mm. Der er også nogle store begivenheder. Jeg ved, vi kan lige så starte med det, fordi jeg ved, du har selvfølgelig fighting-spil her. Ja, det er jeg glad for. Så skal vi ikke starte med ligesom at... Fordi der tænker jeg, der fyrer du den bare af. Jeg ved, du gerne vil snakke lidt om Mortal Kombat og deres økonomisystem. Det kan vi godt starte med, hvis det er. Det er jo generelt, det er bare en god tid lige nu for kampspil. Street Fighter 6 udkom for noget tid siden, og det går rigtig godt. Mm. Det er også virkelig, virkelig vellykket. Mortal Kombat 1, som det så hedder, som er 12, men det hedder så 1, og det er der en årsag til i forhold til storyline. Det er ligesom God of War, måske. Den startede vi også forfra. Ja, det kan man sige. Ja, jo, der er måske lidt paralleller ind. Men her, der er noget med noget, simpelthen noget tids... Ej, så ikke det helt rigtigt, men noget med at betvinge tiden. Ja. Og ja, jeg skal ikke afkløre det. Hvis man går op i det, så bare spillet. Og selve spillet er også underholdende. Men. Som det jo nogle gange går, ja. Når firmaerne får smag for penge, så bliver de griske. Det er altså et helt nyt fænomen i spilverdenen. Ja. I begynder at tænke meget over, hvordan I tjener penge. Og jeg synes måske, nu er den også lige kommet lidt over for de kære NetherRealms, der laver... eller måske det er Warner Brothers, der har sagt... Jeg ved ikke, hvem der har taget beslutningen. Der er i hvert fald bare skruet lige lovligt meget op for det med microtransactions. Ja. Hvor du i forbindelse med Halloween, som jo udfolder sig lige nu, mens vi optager, så kan du købe for rigtig menneskepenge en af de her fatalities, som jo er især det Mortal Kombat, vil jeg mene, er kendt for. Mm-hmm. Det er jo meget brutalt spil sammenlignet med de fleste andre kampspil, hvor du jo altså sådan helt makabre scener, rygsøjler bliver hævet ud og blodet og syre og øjne popper. Så har de lavet en eller anden udgave, som så har et Halloween-tema, som du så, det kan du så få lov til at betale for, hvis det er. Ja, selvfølgelig. Selvom du har givet fuld pris for spillet, så kan du så lige betale, hvis det er. Og det er du ikke så glad for? Nej, jeg synes, det kan brænde op i helvede, ligesom nogle af deres figurer gør. Jeg synes, det er meget uklædeligt, faktisk. Jeg kan bedre lide nogle af de spil, hvor man bare har vurderet, fint nok, du har betalt fuld pris. Vi vil gerne lægge os lidt i selen og drøbe og løbe noget indhold. Ja. Altså, man ser det hvor mange spil, det er jeg godt klar over. Mm. Det er ikke, jeg ved godt, det er lidt utopisk, nærmest naivt at tro, at ting bare gratis bliver udvidet hele tiden. Men det er der nogle spilfirmaer, der rent faktisk gør. Ja, men det er jo en del af forretningsmodellen nu, ikke? Og man kan sige, jo. Det her lyder trods alt stadigvæk lidt inden for, du ved, det acceptables rammer. Mm. Fordi at lige så snart du ved, at det du køber dig til, giver dig en fordel som en bedre spiller,
der synes jeg, der er vi ude i noget, som er noget snavs, ikke? Jo. Men det her med, at du ved, du køber dig til pynt, sådan, ja, det er da irriterende, men du ved... Det er helt klart, det er mere bare irriterende, end det egentlig er problematisk. Du kan bare lade være, men det er der. Jeg synes bare... Ja, du er ikke glad for det. Nej, jeg kan bedre forstå, når de gør det her med... Og det annoncerede de også, før spillet hovedet var udkommet. Der kommer nogle... kalder man sådan noget, karakterpakker med fire nye figurer, du kan styre. Mm-hmm. Og dem kan du så tilkøbe. De kommer ikke bare gratis. Mm. Og det er jo igen... Det havde været super fedt, hvis det var gratis. Men det har man... Det, måske bare fordi, jeg vender mig til det. For det har jeg ligesom set ske i så mange andre kampe. Ja, ja. Men det er vel også meget som sådan en eller anden DLC, hvor der kommer en større pakke, og så, yeah. Og så køber du dig til det. Helt sikkert. Jamen det er det jo. Det er meget familie med det. Men altså, jeg forstår, at du er frustreret, fordi det er et af de spil, som du rent faktisk spiller, og gerne vil have haft Halloween. Jeg ville gerne have haft det Halloween, men det bliver principsag for mig. Du købte det ikke? Jeg har sgu ikke købt det. Jeg har lige givet 500 kroner for spillet, så skal jeg kraftigt med give 50 kroner for én ting. Nej. Og hold det. De skal ikke røvrende. Så bliver, jeg synes, det giver mening. Så lad spillet koste 200 kroner, og så sige, og der kommer der en del, så kan du selv vælge, hvor meget du vil have herfra. Ja. Af ekstra ting. Men det er jo det, de mener, de gør, tænker jeg. Jeg tænker, de mener, det er en favorabel pris at købe det her til 500 kroner. Og så kan du ellers købe Halloween Fatalities og hvad nu ellers, der måtte komme. Ja. Jeg synes, det er lidt træls. Jeg synes, og jeg ved godt, det skal ikke blive politisk. Det gør det også sjældent, når vi laver de her programmer. Men, jeg ved ikke, om men, det ligefrem er politisk. Nej, men det var egentlig, fordi så ved du ved... Jeg vil lige tage en smutvej over til FC eller FIFA. Der synes jeg, det er beskidt. Har vi egentlig gået selvsving nok over, hvor lortet et lortenavn, de skiftede til? Det synes jeg, det er på sin plads at bringe det på banen lige nu. Det er det mindst munter. Jeg kan ikke engang, hvad siger du, det hedder? EA FC 24. Populært kaldet FC. FC 24. Ja. Det er, jeg er enig, det er ringe. Men... Ja, men der synes jeg nu, altså deres betalingssystem, det er jo det mest beskidte på jordkloden. Det er jo det her med, du køber de her FC-packs, som bare hedder FIFA-packs, ja. Hvor du køber dig til tilfældige spil, og du håber selvfølgelig, du får Messi, eller hvem du har. Nå, det har hele gaming-elementet. Ja, præcis. Og det havde jeg. Og der sidder bare nogle unge mennesker, ja. som måske bruger alle deres penge på det, fordi de har nok set... Nok nærmere der forældrenes penge. Præcis. Og, det er, og der er der altså noget... men der er noget regulering, der skal gøres, der er noget oplysning, der skal laves, og sådan noget omkring alt det her in-game-køb her. Men ved FC24, der er det lort. Og navnet er også lort. Så det er faktisk en dobbelt op lort. Det hele er lort. Ja. Nå, men vi skal ikke lave sådan et lorteprogram. Nej. Så lad os tale. Der er også positive ting. Ja, for eksempel, ja. Det kampspil, jeg er glad for, det er jo Tekken. Ja, jeg må sige, Mortal Kombat er faktisk min favorit, fordi de netop har dit Fatalities. Men de er også underholdende. Ja, det er men vi er nede til, hvordan selve gameplayet føles, og der er jeg altså bare Tekken, mand. Ja. Jamen, må jeg bare sige. Jeg har lige gennemført Mortal Kombat, så kom... Det er ligesom, du holder med Brøndby. Og der du holder med... Ja, så videre. Nå, men jeg ved, det er en religion. Jeg kan ikke engang smøre. Jeg skulle til at sige, at jeg holder med... Jeg var for Horsens, men jeg har glemt, hvad de hedder. FC Horsens. Hedder de bare FC Horsens? Det tror jeg, de gør. Nå, der er FC... FC, er bare, FC kan faktisk godt være mundret. Nej, Tekken. Ja. Og på det tidspunkt, jeg har lige gennemført Mortal Kombat 1, i historien i hvert fald, hvilket betyder, at jeg alligevel spillede det i nogle timer. Så kommer der betaen til Tekken 8, som jeg heldigvis har fået adgang til. Ja. Og jamen øjeblikkeligt, så synes jeg bare, det er meget sjovere. Og det er endda kun et lille udsnit af det endelige spil. Der kommer alle mulige singleplayer ting, som er altid halvet lidt i 7'eren. Men det kommer til at være meget bedre i 8'eren. Men selve gameplayet var bare meget sjovt, synes jeg. Ja. Det taler mere til mig. Ja. Det må jeg bare sige, sådan der. Ja, er det ikke, fordi du har en... Grafikken ja, for... er jo fuld... Hold kæft, hvor er den fed, mand. Ja. Åh! Oh! Men er det ikke bare, fordi du har en forkærlighed for deres sådan karakter? Helt sikkert. Fra karakter- og design-synspunkt, synes jeg faktisk, at Street Fighter og Mortal Kombat har nogle rigtig gode også. Ja. Men det er klart, jeg har noget nostalgi og sådan... Hvor jeg synes, det er så vildt, at jeg sidder nu. Det er også... Grafik er ikke det vigtigste overhovedet. Mm. Gameplayet er bare så godt, at det sådan er... Altså man slås mod hinanden. Mm. Det er bare sådan ekstra dejligt, at grafikken nu har fået den ikke op. Altså, Mortal Kombat ser for sindssygt ud, men Tekken er endnu vildere. Det er helt fucked. Altså, jeg kan ikke være med at tænke tilbage på, da jeg sidder som en lille ung burk. Ja. Og spiller Tekken 2. Ja. Og synes, at det var flot. Mm-hmm. Især slutvideoerne. Det var hele tingen med kampspil dengang. Kæmpe mod 10 karakterer, og så kommer der en lille slutvideo, som barren var sat højt i forhold til sådan, wow, ja. Fuck, det er flot animeret. Men sådan har det jo altid været. Ja, ja. Med alle spil også. Det er ligesom i virkeligheden.
Ja, og det bliver vildere og vildere. Ja, nu er selve gameplayet nu ligner markant flottere end slutvideoerne var. Ja. Altså Tekken 3 for eksempel. Hold kæft, jeg har set de videoer mange gange. Ja. Og nu og det. Ja, det er bare det er jo hvis man nu havde en tidsrejsemaskine, så ville jeg gerne tilbage og vise min unge jeg. Det kommer til at se så godt. Ja, bare rolig. Lille Mark. Og Lille Mark vil være kritisk og sige, har du valgt at bruge din ene rejse på det her, du kunne have taget tilbage, forstyrret på lottotallene. Ja, du kunne have forstyrret Hitler i hans bedrifter. Måske, eller... du, ja, ja. Måske, ja, det blev, den er lidt sværere end lottotallene, men det havde været lidt klædeligt. Ja, ja, men du vil gerne hjem til Lille Mark. Jeg vil bare lige vise dig det billede her. Ja, prøv at se, Lille Mark. Og jeg mødte jo ham, der har lavet spillet. Det har du gjort. Ja. Så Lille Mark, han vil sidde med tårer i øjnene og være pævestolt. Ja, men jeg tror, han vil være rasende over. Har du købt bitcoin? fuck nej. Det kunne du også have valgt at rejse tilbage til. Ja. Og sige til lidt større Mark. Skulle vi købe en for bitcoin? Skulle vi... Hvad hedder det? Hvad blev Lille Mark kaldt i skolen? Jeg fik aldrig noget kælenavn. Jeg gav mange kælenavn væk. Der var jeg meget... du var den type. Jeg var meget... hvad hedder sådan noget? Rundhåndet med dem. Ja. Ikke noget nedladende. Jeg tror, det er noget, min storebror gjorde med sine venner, så har altid bare faldt mig meget naturligt. Men din storebror, han kaldte dig ikke noget? Han har kaldt mig... Hvad fanden har han kaldt mig? Han kaldte mig chef og kineser. Og... Nej, egentlig bare Kina. Jeg blev kaldt Kina i mange år, fordi at jeg elsker kung fu-filmen. Nå. No. Mange af dem er jo fra Hong Kong, og nogle af dem er også fra mainland China. Så du blev kaldt Kina? Så blev jeg bare kaldt Kina. No. Det er fedt også, det er for styr på dit nickname. Ja. Så hvis I ser en spiller derude, der hedder Kina, så er det Mark. Nej, jeg flyver Men det glæder mig til. Tekken kommer til januar, og det kan vi bare gå og glæde os til. Og hvad hedder det? Du har så spillet BT. Ja. Hvad har du så fået ud af den? Er der et eller andet nyt at se i den? Eller du ved, det ser bare fedt ud. Jeg tror, det er helt optog, det er bare at se, hvor meget overskud der er. Altså, der er så mange ekstra animationer, der ikke plejer at være der. Og det vidner bare om et bedre budget og kærlighed sådan, til projektet. Syveren blev lavet på et meget lille budget, fordi det forrige spil, som var Tekken Tag 2, ikke gik særlig godt. Det var decideret en fiasko faktisk. Mm. Så syveren, det er også lidt paradoksalt egentlig, for det endte med at være det bedst sælgende spil. Det overhældede Tekken 3, der ellers stod øverst på tronen inden for det, deres salgslister. Og det kan man bare godt se, at budgettet er så meget bedre til 8'eren. Så der er pludselig, der er bare sådan en masse små detaljer, som det er bare dejligt at se. Er der nogle nye karakterer, eller nogle gamle, man lige skal bide mærke i? De nye er faktisk, de er blevet lækket desværre. No. Desværre, jeg er lidt ligeglad. Jeg er stadigvæk sådan ret om at opkøre det. Der kommer nogle nye, som formentlig faktisk bliver afsløret nu her. Hvornår udkommer det her? Det kommer lige om lidt. Ja. Så kan det være, en af dem er afsløret, og så mangler der en enkelt mere. Okay, og du vil ikke, selvfølgelig ikke sige, om du selv er en af dem, og det er derfor, du har anlagt dig. Husk ikke. Hvor kunne det være fedt, ikke? En magtlig favor-karakter. Åh! Oh. Det også fordi i Mortal Kombat, der har de fået Jean-Claude Van Damme, men Tekken har mig. Ja. Og det første, jeg sagde før, kameraet rullede, det var jo til dig, at jeg har fået en knæskade. Kan du vide, hvordan jeg har fået den? Ja, men jeg vil sige, i Danmark, der tror jeg, det vil blive et okay hit. Når du kommer ned sydpå, der ved jeg sgu ikke om... Lefebvre? Ja, jo. Frankrig måske. Ja, ja. Det tror jeg da nok. I Tyskland tror jeg sgu ikke, at vi bryder sammen. Der kan jeg bare nævne, at jeg kender dig. Det er Thomas Bense. Det er Thomas Bense. Nå, men du glæder dig da til. Ja, det gør jeg. Men ved du, hvad jeg også glæder mig til? Nej. Et spil, der er udkommet, som jeg synes, vi lige skal snakke om nu. Er det Spider-Man? Spider-Man 2. Ja, fordi det er faktisk godt, du lige laver den der segue der. Fordi nu skal vi tale om nogle af de største spil, der udgiver. Det er selvfølgelig Spider-Man 2. Ja, det må det være. Super Mario Wonder. Ja. Og Starfield, som du ved, som måske ikke helt har levet op til den hype, der har været forud. Ja, jeg blev aldrig bitter den hype. Jeg synes, jeg kunne fornemme, at det ville ende, hvor det endte. Ja. Kender du ikke det? Stort. Der var for meget palaver, men meget lidt egentlig. Når man, hvad siger man rent faktisk gør i spillet? Hvordan ser det ud, når man spiller spillet? Ja. Nej. Det kan vi lige. Det bliver fucking fedt. Og det er stort fedt. Jo. Ja, men det er mere, kunne I vise noget af det, som man lige fik fornemmelse af det. Ikke lige nu, men det bliver fedt. Ja. Det er altid sådan lidt. Jeg synes nu stadigvæk, apropos, jeg ved godt, man ikke skal lade sig forblænde alt det der visuelle der. Men det ser pisseflot ud, og jeg er ikke rigtig kommet i gang med det. Nej. Fordi det virker bare for uoverskueligt. Det er en stor mundfuld, ja. Men Spider-Man 2 er selvfølgelig et af de absolut største spil i år, faktisk. Ja, det må det være. Og det bedst sælgende for PlayStations egne studier. Nogen til? Ja, de første 24 timer blev der solgt 2,5 millioner eksemplar. Det er fuldstændig sindssygt. Men det viser jo også noget om, at du ved, det er efterfølger til et andet populært Spider-Man-spil. Mm. Spider-Man er populær, og de har altså formået at lave nogle virkelig, virkelig, virkelig gode superheltespil her, ikke? Jo, helt vildt. Altså, det må man bare sige. Ja. Og generelt så har Spider-Man lige haft nogle gode år nu her, hvor...
Tom Hollands portræt. Den første, han laver, okay. Toren synes jeg var ret dårlig. Så kom den, der hed No Way Home. Ja, ja. Hvor de er... Ikke afslutte for meget. Nej. Jeg kan bare sige, den var rigtig god. Ja. Så har du animationsdelen, hvor du har Into the Spider-Verse, hvor jeg lægger stemmen. Den var den jo også klar. Det er jo... Den det er bare en pris. Det, ja, ja, det er jo Spider-grisen. Ja. Og så jeg ved ikke, om det var den specifikt, der gik ind og vandt den Oscar. Det er svært at sætte fingeren på præcis, ja, ja, hvad der lige får... Der lige får det til at... Ja, det, ja. Det, men, og der er så efterfølgende kommet Toren i den filmrække, som også var sindssygt god. Ja. Så har de lavet det første Spider-Man-spil, så lavede de den, som man kan kalde en form for halvanden. Det var ikke et fuldt spil, det var det kort, der var med støde Miles Morales. Mm. Og nu er det her så. Ja. Spider-Man 2, hvor du både styrer Peter Parker. Ja. Og Miles Morales. Yeah. Og det, jeg har ikke spillet det endnu, så jeg taler lidt i blinde, fordi at dem, der sidder med anmelderkoderne, har jeg ikke lige formået at sende en ud. Så jeg sidder og roser noget, og det burde jeg ikke gøre, for jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg har ikke kunnet lade være. Jeg har siddet og kigget lidt, og det, jeg har set indtil videre, hold op, det ser dejligt ud. Ja, men det er vel også det største PlayStation-spil, der kommer i år. PlayStation har jo altid lidt ligesom Nintendo, og så har de nogle af de der sådan, store AAA-titler, som rigtig mange ser frem til. Mm. Og nogle gange bliver man skuffet, og andre gange så bliver man så heldigvis positivt overrasket. Lidt ligesom der var tilfældet her, åbenbart. Ja, jeg tror også, forventningen var der rimelig høj, men jeg kan ikke helt forklare det. Jeg blev sådan, jeg ved godt, det er ligegyldigt i det store hele. Prøv at høre, der er vi, og jeg har et barn nu og alt det der. Ja, men da jeg ser, at anmelderne ligesom vælter ind og siger, det er fandme dejligt, det her spil, jeg bliver ligeglad ind i maven. Ja. Fordi jeg kunne godt lide det første og havde håbet på, at det blev endnu bedre, og det er det bare blevet. Ja. Lad det til. Ja. Og en lille sjov kirsebær på toppen af den her skønne isanretning. Ja. Det er Wolverine-spil, der for lang tid siden også blev annonceret. Også fra Insomniac Games. Ja. Ja. Som vi ikke ved så meget om endnu. Men de har i hvert fald været at sige, foregår i samme univers. Mm-hmm. Det synes jeg var lidt spændende. Det er lidt spændende. Ja. Kunne de møde hinanden? Det kunne jo godt tyde på, at de måske godt kunne møde hinanden. Kommer en lille spartakris i spillet. Det kunne være flot, ikke? Og men, skal der lægge sådan en lille dansk stemme til, så kunne det da være, hvad man lige kunne bringe. Så er der lagt billet ud. Hvad hedder det? Jens Sætter, som du også kender. Ja. Han sagde egentlig meget rigtigt, synes jeg, at det her med Spider-Man og nogle andre spil, God of War og sådan noget, de formår, at man sidder hjemme i sofaen, rent faktisk føler sig sej, når man spiller computerspil. Ja. Og det er rigtigt, fordi man føler lidt, man er lidt sej, når man er Spider-Man. Du tror jo ikke, jamen, det gør. Nå, men det er fordi, det er så dumt jo. Det er jo så dumt, at man sidder med en controller i hånden og tænker... Er det derfor, du tør øjnene lige? Ja, jeg er jo pisse sej lige nu. Eller var det... Nej, jeg får tit tår i øjnene. Ja, det... Nå, okay. Det er, når jeg kigger på dig. Ja, okay. Men det er også, det var meget sødt, hvis det er, fordi du synes, det var så... Ja, nej, det er ligesom instruktøren bare God of War. Kan du huske det? Ja. Der sad og græd. Ja, Corey Barlog, prøv at søge på det. Ja. Lige da anmeldelserne kom ud på det her soft reboot, der bare hed God of War. Og han bare ser, nej, okay, den har bare fået 96-100 på Metacritic. Det er sådan, det er en fin video. Meget fin video, men hvad hedder det, det var egentlig bare for at sige det der med, at nogle spil formår, at man føler sig sej. Og jeg synes, det er sådan lidt fjollet, når jeg sidder og tænker på det. At ja, det er rigtigt, for hvis jeg sidder og spiller Trevor eller Spider-Man, eller et eller andet, hvor jeg tænker, okay, det er cool, så synes jeg jo selv, jeg er fed nok. Jo, men det må da være det, den spil kan, ligesom at du bliver opslugt i den verden der. Så der er også de her spil som Last of Us, hvor du har en følelse af at være på røven. Så også badass, men jo også bare presset. Ja, ja. Og så er det andet spil, hvor du, for eksempel, det er jo ikke sådan, afhængig af hvilken sværhedsgrad du sætter på, så du selvfølgelig kommer du til at dø nogle gange i løbet af sådan nogle spil der. Men du har, som du siger, en følelse af at være... Altså, ja. Men man kan jo sidde i sine underbukser, have bestilt en pizza, der måske stadigvæk står, fordi man ikke spiste helt op. Det kan lukke lidt, og man er ikke sej. Jeg kan huske, at de lavede, det kan man også godt kalde et form for reboot på Tomb Raider-spillene. Ja. Hvor så jeg spillede, er der tre af dem, af de der soft reboots? Det kan jeg faktisk ikke huske. Eller efter de lavede soft reboot, så. Det er også ligegyldigt, det første. Du ved, Uncharted-spillene er ligesom kommet, og så og de er jo helt klart, okay, Lara Croft har kravlet for ikke kunne løbe. Nathan Drake, Og så vendte det så tilbage. Men det var også fucking nice, synes jeg, at styre hende. Og så jeg sad sammen med Kasper Mann, som jeg skal lave shout-out til. Ja, ja, det er hver gang, vi laver det her. Jeg havde jo lyst til at anskaffe mig et ræb og en ishakke, så vi kunne komme ud og...
Altså det, men det vil ikke se sådan, det vil, ja, men det vil ikke være... Det, nej, jeg vil jo falde ned med det samme. Ja, du vil jo falde ned og brække din ben. Ja, ligesom i sammen med Mortal Kombat, der har sådan nogle ret vilde brutale scener, så var der nemlig også, og det synes jeg var ret griner, for det var der ikke rigtig i Uncharted, men det var der i, i Tomb Raider-spillet. Når hun kom til skade... Det er så voldsomt ud. Ja. Jamen, det er rigtigt. Og det vil så, hvis jeg prøvede, nok ske med det samme, desværre. Ja, ja, ja. Din ishakke vil lande i dit eget ben. Så uheldigt. Men okay, men prøv lige at komme med et bud på et spil, som får jer til at føle jer seje. Ja. Er Tomb Raider dit bedste bud på det, eller er det... Nej, det er Tekken. Det er Tekken. Jeg tror, det er. Ja. Tekken, nej, det er det jo ikke. For der taber jeg tit. Ja. God of War i nyere tid. God of War. Ja, det er det. Det er også et godt bud. Og det er også mit største kritikpunkt faktisk på efterfølgeren. Mm. Der var for mange passager, hvor jeg ikke er Kratos. Og det skal jeg faktisk ikke bede om i God of War. Nej, du skal bare være pisse sej. Jeg skal bare være fucking Kratos. Ja. Men jeg vil sige, det er GTA for mig. Det der med at sætte sig i bilen, vælge noget musik, som er badass, køre rundt. Måske køre en ned. Ja, stjæle noget nyt. Er det fordi, det minder dig om din gamle dag i Svendborg? Det minder mig om Svendborg, det der. Ja. Jamen, jeg tænkte det nok. Nej, så kom lige med nogle bud på et spil, der føler jeg, og får jeg til at føle sig seje. Følger jeg sig. Nå, men nu taler vi rigtig meget om Spider-Man 2, ikke? Det er en succes for PlayStation. Folk er glade. Det bliver anmeldt rigtig godt. Ja. Men det spiller rent faktisk overgår det på Game Critics i karakter. Det er jo Super Mario Wonder, som kom cirka samtidig. Som så også er blevet til en film, hvor jeg også ligger stemmen. Nå. Der vil jeg sige, at der er måske nogen, der trækker nogle tråde. Det er jo svært at sige. Ja. Nej, men... Oscar-komiteen. Ja, men Super Mario Wonder, hvad hedder det, selvfølgelig også... Det ser virkelig sjovt ud. Jeg har ikke prøvet det. Jeg har prøvet det. Ja, det ser altså dejligt ud. Ja, det er som altid. Så når Nintendo laver deres, hvad hedder det, deres store spil, som for eksempel Super Mario-serien, Zelda-serien og alle de andre sådan større serier, de har, så er det jo... Altså, du kan ikke sætte en finger på nogen fejl. Så kan der være, der nogen, der tænker, at det er for kort og måske for lidt udfordrende og sådan noget. Men deres originalitet og kreativitet... Altså, de har lavet rigtig udfordrende spil også. Ja, men lige det her, jeg synes måske... Nu har jeg spillet det en del, og sammen med min søn. Okay. Og indtil videre virker det meget nemt. Men der er jo også, det er jo også fair nok, der er nogen af spillere, der er designet til en lidt anden aldersgruppe. Jeg har ikke prøvet det visuelt. Synes jeg egentlig lidt bedre om de Mario-spil, som, og det er nok måske en nostalgi, der taler. Mm. Men jeg kan meget godt lide, at det er sådan en form for en 2D-oplevelse. Ja. Frem for... altså, det startede helt længere med Mario 64, men jeg havde ikke Nintendo 64. Nej. Så jeg har ikke det der kærlighedsforhold til det. Nej. På samme måde, som jeg fik med... Jeg havde en PlayStation 2'eren, da Jack & Daxter kom. Mm. Så jeg synes jo, at den slags spil er super fede, men jeg forbinder bare Mario mere med, ligesom man spillede i Super Mario Bros. 3, for eksempel. Ja, men det er et pissegodt spil, og hvad hedder det, for også at blive ved nogle salgstalsrekorder, så er det åbenbart det bedst sælgende Super Mario-spil i Europa, sådan i forhold til lancering og sådan noget. Nå. Så det er også et rigtig godt spil. Jeg synes, hvad hedder det... Nå, vildt nok egentlig. I kan jo se anmeldelsen af begge spil inde på Pixel TV, men jeg synes faktisk, at det måske er endnu mere sådan tegneserieinspireret. Sådan musikken og de karakterer og sådan noget, du møder på din vej. Er det lidt som at spille dig igennem en eller anden Disney-tegnefilm? Endnu mere, end det har været tidligere, synes jeg. Nå. Der er nogle, du ved, man kan blive til en elefant, og der er nogle forskellige modstandere, du møder, og sådan nogle ting, som gør, at det er måske endnu mere sådan comics-agtigt. Det kan jeg meget godt lide. Mm. Så det er fedt. Men det er altså også nogle af de største spil, der har været der. Vi talte lidt om Starfield. Det var måske mest... i forhold til hypen omkring det, fordi det har som sagt ikke rigtig ledet op til... Nej, ikke rigtigt. Kvaliteten. Altså, et spil, som jeg... Nu det næste, jeg skal spille, er Spider-Man, og jeg er faktisk heller ikke blevet helt færdig med Zelda Tears of the Kingdom endnu, men det er sådan, at jeg går lidt til og fra, for jeg gider ikke færdiggøre det. Der er så meget, man kan lave i den verden, og jeg ved godt, hvor jeg skal gå hen for ligesom at forklare de sidste ting, men det har jeg ikke lyst til endnu. Så nu kommer sådan noget som Spider-Man, så vil jeg rigtig gerne lige spille det, og så vender jeg tilbage igen til Zelda. Det er sådan et maratonspil for mig, hvis det giver mening. Ja, det er også godt. Men et, som jeg sådan går og tænker, nå, hvis der lige på et tidspunkt er tid, og det er jo med barn og karriere, halløj og sådan noget, jo, der kan godt gå lidt længere imellem, men man har ordentlig tid til det. Og nu frem til det, jeg vil sige. Ja, hvad er et spil, du gerne vil spille? Ja. Som jo var en kæmpe skandal, da det udkom. Mm. Men hold op, det er sådan, det er bare for hver gang, de lige har sagt, okay, nu har vi lavet en kæmpe update til det, prøv lige at tjekke det ud. Kan du se, hvad for et spil, jeg snakker om?
Vi har ikke haft quiz med. Nej, det laver vi nu. Det er en mini-quiz. Okay, her kommer, lige sådan, her kommer sådan en midtvejs i programmet, Breaker. Vi har selvfølgelig en rød kuffert mand herovre. Den åbner vi lidt senere, og det kunne være, at det kunne komme jer til gode. Kan du gætte, hvad det er for et spil, jeg snakker om? Quiz. Jeg hørte ikke efter. Noget med en remake. Ja, nej, ikke helt. Nej, men så kom med det. Opgradering. Giv mig lige ved et rigtigt clue. Okay, jeg strukturerer det anderledes. Hvad er det? Okay, jeg strukturerer det anderledes. Scratch. Ja. Bare til, jeg har ikke set, jeg har simpelthen kørt efter ordentligt. Til at spillet, jeg snakker om, ja. Er 90% af tiden et first person spil. Ja. Altså first person view. Ja. Hvornår kom det ud til at starte med? Du må give mig lidt flere clues nu, når det er midtvejs i programmet. Man kan sige, jeg har lige givet dig en hel smør, der kunne du høre det efter. Ja, men du ved, jeg sidder lige og kigger ned og kigger ud. Og... Ja, det kan man sige. Ja, ja. Ja, der er jo en, der skal være eye candy. Ja, det er ikke mit skæg. Jo, det er dit skæg. Nå, okay, så 90% af tiden, så er det i first person. Ja. Okay, og... Og der er en lille... Du elsker jo GTA, sagde ja. Du lige. Det er ikke GTA. Nej. Det var os, men der er en lille stemning, der kan minde lidt om til forveksling. Til forveksling oven i købet? Ja. Ja, det vil jo sige, det var Saints Row, men det er ikke det. Nej, det er ikke det, nej. Nej. Ej. Er det et nyt spil, der er udkommet nu, eller hvad? Hint nummer to. Ja. Og så må du give mig flere hint, så skal jeg gætte det lige om lidt. Og I skal gætte noget, selvfølgelig. Nu gentager jeg det, som du åbenbart ikke havde tid til at høre lige før. Som bare er, da det udkom, kæmpe fiasko. Mm. Men så er de kommet med nogle store update-pakker. Ja. Og det er noget tid siden, der var en rigtig stor en, hvor folk var meget begejstrede. Men nu er der kommet en igen for ikke så lang tid siden, hvor det virkelig har fået endnu en stor overhaling. Og der er kommet en udvidelse til selve spillet også, faktisk. Ja. Og alle, der sådan var sure på det, har efterhånden sadlet om og sagt, okay, nu er det spillet ved at være der, hvor det skulle have været. Ja. Og det er fucking godt. Okay. Super. Og det, jeg vil frem til med det, var bare, at når der på et eller andet tidspunkt lige er lidt tørke på spilfronten, og jeg også lige har tiden, så tror jeg altså, det må være det spil, jeg skal have kastet mig over. Okay. Jeg venter med at gætte, og så kan folk jo lige sidde og gætte med derude på, hvad alle har gættet spil. Ja, jamen, det tror jeg også, de har. Når man prøver at høre, en ting, som jeg også synes, vi bliver nødt til at vende, selvom jeg synes også, det er sgu sådan lidt, det er faktisk lidt, et lidt, hvad hedder sådan noget, udtærsket emne, hedder det. Det er i hvert fald et emne, som du betaler så meget om. Det er selvfølgelig det her opkøb her, Microsoft Activision Blizzard. Men det er egentlig bare, vi skal ikke snakke alt muligt politisk om det er penge og pisse og lort, om det er okay eller ikke okay. Det er mere konsekvensen af det. Tror du, at det her med, at Microsoft har opkøbt Activision Blizzard, er det ikke? Det er gået igennem, det har taget lang tid, næsten 2 år. Tror du, det kommer til at betyde, at nu kommer de til at tryne PlayStation og Nintendo? Jeg hørte ikke lige efter. Det er jo for nu. Jamen, vil jeg ikke høre det efter? Jeg vil have folk med. Jeg tror det ikke. Det kan godt være, at det stiller dem lidt stærkere. Men det er jo ikke første gang, de opkøbte et stort spilfirma. Og sidst de gjorde det, der endte jo med at være nogle kontraktuelle ting, der gjorde, at nogle af de spil, man ligesom tænkte, bliver det så jeres eksklusive titler? Nej, det gør det ikke. Ikke lige i forløb i hvert fald. Men tror du ikke, at jeg har lidt en teori om, at det, de gør lige nu, det er at opbygge et mega stærkt bibliotek, ikke? Ja. Så du ved, på et eller andet tidspunkt, når vi alle sammen kun sidder og spiller spil i skyen, så står de jo med det stærkeste bibliotek, uanset hvordan man vender og drejer det. Og så kan man sige, det studio, du taler om, var måske Bethesda, og så har de lavet Starfield. Fordi det lavede de jo eksklusivt. Mm. Så det kan godt være, at de siger, at Bethesda, okay, Skyrim og hvad nu ellers, de har store spil. Det skal stadigvæk ud på alle platforme, men spilstudiet kan jo stadigvæk godt lave andre gode spil. Og man kunne forestille sig, at Activision Blizzard måske komme med en ny IP, som kun er Microsoft. Det kunne helt sikkert være en ting, og det, jeg tror også, det stiller dem stærkere, om ikke andet så også bare økonomisk, hvilket på den lange bane kan ende med at give på det. Mm. Jeg synes først og fremmest, det er ærgerligt. Jeg bruger mig egentlig ikke så meget om det, som vi kunne kalde en form for disneyficering af lige ting, rent opkøbsmæssigt, hvor du ender med at have. Meget disneyagtigt. Ja, og jeg tror ikke, det er godt for det kreative output. Nej. Så det er faktisk min største anke ved det. Så er jeg egentlig også i næsten lige så langt tilbage, jeg kan huske, været modstander af eksklusive titler. Jeg synes, det er træls. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, hvis man har en Xbox. Så hvad? Så skal du så ikke spille God of War. Ja. Det synes jeg er super nedtur. Ja, men det forstår man godt. Jamen, jeg forstår det godt fra forretningssynspunkt. Ja, ja, ja. Så men derfor er jeg stadigvæk modstander af det. Ja, ja. Jeg synes, det er whack, altså. Ja. Men selvfølgelig gør de det for at sælge nogle spillekonsoller, ikke? Men jeg tænker, at
det er spændende at se, hvordan det ser ud om 5 år. Mm. Hvor Microsoft de har opkøbt hele lortet, og så står de altså med et sindssygt bibliotek, så når du skal vælge cloud gaming, den ene eller den anden, så er det sådan, vi har det hele herovre. Helt sikkert, men der er der et kæmpe element af det, men lige indtil videre nu, i forhold til at få rettigheden til nogle spiltitler, så er det stadigvæk PlayStation, der står markant stærkest. Ja. Og det tror jeg ikke skifter sådan lige sådan der. Nej, og de er jo også ude og opkøber sådan noget. Så, ja. Men jeg tror, du var ret det her med, at vi kommer desværre til at se nogle helt små drukne. Fordi at, det har vi allerede gjort i mange år nu, og det synes jeg det er sgu en ærgerlig udvikling. Ja, så originaliteten kommer måske til at få endnu et hak. Det kan den gøre, ikke nødvendigvis. Ja, det kan i hvert fald bare godt ende sådan. Ja. Så må jeg så sige, at Microsoft køber Activision Blizzard i sådan en tid, hvor de har jo ikke præsteret super godt over de seneste år sammenlignet med tidligere. Mm. Og hvad hedder det? Og også deres renommé har måske også ikke været helt så godt, som det plejer at være. Jeg kunne godt snart tænke mig at se noget nyt fra Skate 4. De dropper lige en gang med sådan nogle små biler. Det er ikke skid med. Har det noget med? Det er der ikke med Activision Blizzard at gøre. Jeg kunne mærke, at det blev for kedeligt. Det blev sgu for kedeligt at høre om. Det var ligesom, jeg ikke hørte efter, hvad du sagde før. Men du har ret. Jamen, jeg vil sgu da også gerne til Skate 4. Jeg synes, de kommer gang med nogle små updates, men jeg vil gerne bare snart... jeg vil bare gerne have det. Ja. Og ved du, hvad jeg gerne vil? Så ved du, hvad der kunne købe tid? Nej. Som er fint nok, så kan jeg godt lige vente lige nu. Det synes jeg var så dejligt, at de udgav Tony Hawk 1 og 2 i sådan et remake. Ja. Hvor de havde taget gameplayet, som først blev introduceret i f.eks. Tony Hawk 4. Der var det så dejligt. Ja. Skide underholdt. Jeg kan lidt bedre lige Skate. Men jeg var også rigtig godt underholdt. Og det, jeg godt kunne tænke mig, mens vi venter på Skate 4, det var, at de lige lavede Tony Hawk 3 og 4. Okay. Fik samme dejlige behandling. Men kan man ikke søge på sådan noget? Kan du ikke bare sådan søge på Amazon? Kommer Tony Hawk Skate? Hvis du søger på det rigtig mange gange, så er der jo nogen, der noterer sig. Kan det være det, man skal gøre? Ja, det tror jeg. Du skal bare sådan søge helt vildt på det. Fordi sådan, hvis folk ser, der er sgu nogen, der søger helt vildt på et remake af Tony Hawk 3 og 4. Godt tænkt, så bare i opfyldelse. Ja, det er for en IP-adresse. Det er en idiot. Så hvis jeg bare blev med at skrive, hvorfor blev Karen ikke kæreste med Mark? Kunne det så være, det skete? Ja. Fra skolen. Det er for sent nu. Ja. Men igen, hvis jeg nu rejser tilbage i tiden. Ja. Ej, du har valgt. Jeg vil stadig bare vise en god kompetor. Bare lige sådan en vise, ja, hvad sker der. Det vil jeg. Nå, men vil du ikke lige give mig et clue mere? Os alle sammen? Jo, det kunne jeg godt gøre. Ja. Det et spil, er 90% af tiden er man i first person. Ja. Det er et spil, som... Minder lidt om GTA dog. Jeg havde en dårlig start. Ja. Og jeg vil komme efter nu i en sådan grad, at jeg tror, det er nødt til at være et af de næste spil, jeg får gennemført. Ja. Det ser fandme fedt ud. Ja. I den her udvidelsespakke, de har i forvejen en stor skuespiller med. Den der mærkelige tendens, hvor kendt ansigter pludselig er i spil, det er lidt underligt, synes jeg, men nogle gange kan det selvfølgelig også være meget charmerende. Ja. Og det har de også gjort i udvidelsespakken, hvor det er Idris Elba. Okay. Nå. Ja. Halløj. Du. Ja. Han kæmper ikke kun mod CGI-løver. Nej. Som var en reference til en film, han har lavet for ikke så lang tid siden. Ja. The Beast. Ja, den har jeg ikke fået set. Nej, det har jeg godt nok heller ikke. Det tror jeg ikke, jeg skal. Det skal jeg heller ikke sige. Eller sådan i Afrika, så var der en løve. Det foregår i fremtiden. Ja. Nogle der kalder det sådan lidt... Er du helt væk lige nu? Ja, jeg sidder bare og tager imod clues. Hvor mange clues skal du have? Vi får 8. snart. Kom nu. Det er meget futuristisk. Ja. Ja. Okay. Jeg ved godt, hvad for et spil er, tror jeg. Okay. Men nu vil jeg gerne have folk med, jo. Ja, du vil gerne have med. Ja, jeg tror, det er også et spil, der har lavet mange andre fede, eller specielt et fedt spil, ikke? Jo. Ja. Må man ikke være first person, men third person? Præcis. Ja. Du er på sporet. Jeg er på spor. Men har de ikke også haft en anden skuespiller med? Lige den, jo. En, jeg synes, er rigtig sej. Ja, det er det. Du ligner ham faktisk lidt. Nå, tak. Jeg skal klippes. Så ligner jeg ham ikke mere. Nå, kan I gætte svaret på Marks spilquiz? Men okay, det snakker vi om lige om lidt. Mm. Lad os lige tale om, hvad der sker de kommende måneder her. Nogle af de store ting. Mm. Der kommer en ny PlayStation 5, en Slim. Ja, det er jo en helt tradition inden for konsoller. Vi så billeder af den. Hvad siger du? Jamen, onde tunger vil jo nok sige, at... Hvad siger du, onde tunger? Er det noget, du har hørt, eller kommer det inden for dit hoved? Nej, jeg faktisk ikke, fordi det, jeg skulle til at sige, var bare, at der er mange, der synes, at PS5'eren er grim. Nå. Jeg synes faktisk ikke, den er så grim endda. Den er noget stor i det der. Ja. Så Slim er da velkommen, men jeg synes da godt nok, for det første, den er ikke slimmet så meget. Mm. Den er stadig lidt stor i det. Ja. Og så tror jeg egentlig ikke, jeg synes, at den er blevet, den bliver grimmere nu. Og det har ikke altid været tilfældet. Jeg synes for eksempel, nu er vi tilbage ved PS2. Mm. Den var meget slim, da den så først kom. Mm-hmm. Og jeg synes egentlig også, designet på slim PS2'en var ret heldig.
Jeg tror, jeg synes, den er lidt grim. Du synes, den er grim. Men den kommer altså ikke... grim, lidt grim. Ikke desto mindre, så skulle den gerne komme her i løbet af november måned. Men er der nogen... Det kan være, det er mig, der har sovet i timen nu, men er der en anden en størrelse på den, der egentlig er opgraderet? Det er der jo ikke rigtigt. Det tror jeg ikke. Jeg er sgu mere spændt på, ligesom der kom en PS4 Pro. Ja. Det er lidt mere spændt på. PS5 Pro. Ja. Uh-huh. Ja, der går nok lidt. Der går lidt tid, ja. Men altså, bare lige for lad os blive i PlayStation-verden, så kommer der også den her PlayStation Portable her, hvor du kan spille din spil fra din PlayStation på farten. Det har du egentlig kun, men nu har de gjort det lidt mere brugervenligt, så nu minder det mere om den oplevelse, du vil have, når du sidder på skærmen. Jeg har slet ikke hørt om det. Hvordan fungerer det? Ja, men det tæller den sammen med din konsol derhjemme? Det er netop det, den gør. Først tænker jeg, det lyder sgu billigt, fordi de siger, at det koster $200-$300, ikke? Nå. Tænker jeg, at det er en håndholdt konsol, men du skal have en PlayStation 5, så du ved, det er jo i virkeligheden bare sådan fjernstyret spil. Så det er altså på vej. Er vi sikre på, at det kører glat? Ja, det er vi jo ikke sikre på endnu. Nej, det kan vi ikke være. Vi har ikke prøvet det endnu. Nej. Men der bliver også udgivet et nyt headset i den forbindelse. Og det, apropos futuristisk. Man ligner... Altså, man ser sej ud. Gør man det? Ja! Når man sidder i toget der, men når... Når der minder lidt om noget fra Cyberpunk, måske. Så kunne det være fedt. Meget er vi egentlig gået over de 25 minutter. Ej, vi går langt over. Lige ud til hele holdet, der sidder herude. Det er den længste one take, vi har lavet. 10 indtil videre. Hva? 10 indtil videre har vi. Vi har kun brugt 10 minutter. Okay. Det er så er der jo god tid. Ja, ja. Nej, men den kommer, og ja, så vidt jeg ved, så kan man forestille den fra her med et øjeblik af. Og så kan man jo byde ind med, at det er noget, man skal have fingrene i. En ting, som er måske lidt mere spændende, det er det her Steam Deck her, så du ved, der er mange, der spiller... Ja. Computerspil på håndhold. Hvad hedder det? Lenovo kommer deres Legion Go. Det ligner altså en lille powerhouse af en computer, du kan have med dig rundt. Ja. Så hvis du er til PC-spil på farten, så kunne det være en god mulighed. Jeg har ikke fået det prøvet endnu, men det er bare fedt, at der kommer noget konkurrence på det område også. Film. Ja. Fordi at på Pixel 2, kernepunkterne film, serie, gaming. Jeg har lige set David Finchers nye The Killer med Michael Fassbender. Den kommer på Netflix den 10. november. Det har han fra Assassin's Creed. Ja, det er det jo godt nok, ja. Men den kom lige i en begrænset periode i biograferne, og jeg synes jo stadig, at film skal opleves i biografen. Mm-hmm. Den er god, da. Nå. Den kunne jeg godt lide. Men jeg kan godt lide Fincher, og jeg kan godt lide Michael Fassbender, og jeg kan egentlig også rigtig godt lide legemordergenren. Ja. Og det, jeg synes godt nok, den er vellykket. Den får forholdsvis gode anmeldelser, uden at blive sådan helt holdt op. Den er jo ikke nyskabende, men den er stadig lidt pissefed. Hvis du siger, den er lidt gemt, den er ikke i alle biografer, så kan man måske ikke se den derude i landet. Jamen, men det er jo så det, jeg siger til dig. Den kommer også på Netflix. Nå. Den lige om lidt? Ja, 10 november. Nej, jamen, det glæder jeg mig til så. Og det skal du se. Ja, det vil jeg se. Det er dejligt. Jeg skal se den i biografen. Har du set, den sidder der i Bookies? Den skal du se. Hvad for en? Ja, Pete Davidson. Sådan lidt om hans liv. Lidt klovnagtigt. Nej. Den er fucking sjov, okay. Men der har vi lavet en anmeldelse af over på Pixel TV. Jeg er bare sådan... Hvad hedder det, siger du? Bubkis. Ja, jeg kan ikke finde noget at sige det rigtigt. Nej. Men det er en... Bubkis. Men det stæves med U. Bubkis, okay. Men den skal du se. Pisse sjov, hvis du godt kan lide klovn. Kan du godt lide klovn? Ja. Er du sådan til den humor der? Ja, det er sådan lidt pinligt. Ja. Køk. Ja, præcis. Nå, men af film, der kommer, så kommer der jo The Marvels. Den glæder du dig til. Ja, den er godt nok ligeglad med. Men jeg er sgu gået helt sukkerkold i de Marvel-film der. Jamen, apropos den her snak om Disney og Microsoft, gør det noget godt. Der kommer jo meget mere indhold. Nogle gange kommer der noget godt. Det sidste, synes jeg, var Spider-Man. Ja. TV-serierne. Jeg gider dem ikke. Jeg synes, det er næsten provokerende, hvor meget tid de forventer, man skal investere i deres universer. Jeg kunne godt lide, at det var filmrækken, der kom, der byggede op mod Avengers Infinity War Endgame, som jeg synes var meget vellykket. Ja, det er bestemt ikke alle film, der var lige gode op til, men kulminationen var vellykket. Ja. Og så efterfølgende, fordi der sker nogle ret store ting i de film der, er det bare, synes jeg, så har det tabt pusten. Man er i gang med at bygge en ny, de kalder det, deler det op i faser. Ja. Og så har de været i gang med at introducere nye karakterer til det næste store opgør, og jeg er bare blevet 0% fanget. Ja, jeg er lidt enig, jeg taler også med Martin om det her ud forleden dag, det her med, at de drukter næsten altså i deres overproduktion. Og det er ærgerligt, for jeg er kæmpe fan af Marvel-universet, ikke? Men det bliver sgu næsten for meget.
Det er blevet for meget, desværre. Ja. Men det er igen, det glæder tror jeg... Det åbenbart ikke så meget til. Nej, jeg synes, det er røvsyget. Ja, ja. Men det har de, og det er jo, det har de bare været de sidste mange. Ja, desværre. Nå, men så kommer der noget, som jeg faktisk glæder mig til. Det er efterfølgeren til Nattevagten. Det er en gammel film. Ja, ja. Med Nicolai Coster-Waldau, hvor han jo... Det var vel en af... Jeg ved ikke, om det er første rolle, det er en af hans første roller. Det var han sådan store... Det var første, store, fucking fed film, den første. Kæmpe klassiker. Og nu kommer der sådan en efterfølger, hvor han også er med. Ulf Pilgaard med. Kim Bodnia med. Præcis. Har du mødt nogen af dem? Ulf Pilgaard, tror jeg, har. Ja, okay. Vi er jo i jævnerne. Ja, der er Ulf. Ja, ja, ja. Så ham, altså, ham tror jeg nærmest, jeg er vokset op med. Jeg kan ikke huske det jo. Det passer vel på ham. Han har fået en lille mindre klasse i folkeskolen. Så nogle gange var han ind og siger, Thomas... Ja, det var snibboldkamp. Og så, du ved, vi står efter mig. Nu kommer Thomas. Nu vil jeg ikke gøre dig unødig nervøs, men hvis det er, hvad jeg tror, det er, men, står Thomas Bens lige bagved dig med en fucking snebold. Ej, han, hvad laver jeg? Jeg tænkte lige, hvad han egentlig kendt for? Han er vel allermest kendt for sin revy. Ulf? Ja, er han ikke det? Jo, det er nok mest, men han har trods alt også haft mange store skuespilroller. Men hvad siger du til dem? Jeg er ikke sådan helt op at køre. Nej. Men det skal også tilføjes, at jeg så ikke Nattevagten dengang. Nej. Det er sådan en, jeg har set meget senere. Meget senere. Ikke, ja, for så mister den måske lidt. Lidt, det er stadigvæk vellykket, det er slet ikke det. Men jeg har ikke... den kommer ikke til at vække det der nostalgi, som du givetvis kommer til at gøre for rigtig mange mennesker. Ja, ja. Og sådan, fuck, den skal vi ind og se. Og det forstår jeg 100% godt. Ja. Det er desværre også lidt sådan, jeg har det med Indiana Jones. Dem så jeg heller ikke som barn. Det så jeg først meget, meget, meget senere. Så der har du heller ikke den de der? De er slet ikke lige så magiske for mig, som jeg fornemmer, de er for nogle folk. Hvad med Star Wars? Det er det samme. Ja, ikke? Fordi der var også den første bølge af Star Wars. Det var i hvert fald det, mit vedkommende, der ligesom fik mig hooked og tænkte, det er sindssygt. Okay. Jamen, ja, nej, desværre. Er der andre film, du glæder dig til? Jamen, senest var det faktisk bare et kælder, men den har jeg så set nu. Ja. Kommer der andre film overhovedet? Ja, der kommer nok nogen, men... Trolls? Den glæder mig til. Ej, jeg ved faktisk ikke lige... Vil du gætte, hvad spillet var? Nej, har du et spor med? Nej. Sig, hvad spilstudiet hedder. Det kan jeg ikke. Så er den... Nej, folk ved sgu ikke lige, hvad spilstudiet er. Alle har gættet det. Er du seriøs? Er det fordi, du endnu en gang ikke har hørt efter? Hvad er spilstudiet? Hvad er spilstudiet? CD Projekt Red. Nå. Dem, der har lavet The Witcher. Ja. Og Cyberpunk. Der var den. Ej, men jeg gættede det faktisk... Efter anden clue, så tænker jeg, nu holder den lige lidt. Mm. Jo, du ser noget futuristisk verden, stor verden, lidt GTA-inspireret. Det synes jeg ikke så meget, der er, men det synes du. Men det er fint nok. Men det er fordi, at det sejrer ikke. Forstået på den måde. Jeg taler jo til laveste fællesnævner. Man kan stjæle en bil, og det du lige sagt tidligere, det holder du meget af. Så tænker jeg, så nævner jeg det. Ja, men jeg synes, at du måske skulle have nævnt Keanu Reeves i stedet for. Ja, det synes du vel. Ja. Nå, var der nogen, der gættede det? Mm. Så skriv lige, hvad hedder det? Jeg tror, alle gjorde. Spil. Kommer ikke så mange spil mere i år? Nej. Call of Duty? Ja, nyt Call of Duty. Ligeglad. Du er fuldstændig ligeglad. Jamen, det drukner. Der er for mange. Det er Marvel. Det er ligesom Marvel. Ja. Næsten. Ej, det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, det er meget fedt. Jeg er bare faldet lidt af den morgen. Ja. Ja, er der stadigvæk lige så stor tilslutning omkring det her? Fordi på et tidspunkt, så var det jo krig mellem Battlefield og Call of Duty i mange år, ikke? Mm. Hvor så ventede man sådan på det, og så tog man parti i det ene eller andet. Ja. Er der stadigvæk samme interesse? Det, altså, jeg tror stadig ikke, det er kæmpe hits. Kæmpe? Jeg spiller meget eller Warzone. Ja, det er også det, jeg mener. Ja. Det er som om, det er faktisk lidt det, der er løbet med fokus. Sjovt. Men spørgsmålet er, om der så ikke bare kommer med det nye Modern Warfare, kommer der ikke bare en pendant til? Det er til? Bare et ny tillægsting på... Ved du, hvad jeg glæder mig til? Nej. Der kommer faktisk et spil, som jeg ser lidt frem til. Hvad er det? Du ved, den her spilserie, der hedder Yakuza. Ja, ja, ja. Der er der et stort nyt spil på vej. Det kommer faktisk i 24. Det er sjovt, hvordan det kom snigende i Europa. Ja. Det var jo kæmpe hit i Asien i lang tid. Så. Men ja, det glæder mig til. Ja, det gør jeg, fordi der kommer et nu her lige om lidt, som er sådan... det er ikke kæmpe stort, men det er et, der lige følger op på den tidlige hovedperson, som i den der historie forsvinder. Mm-hmm. Han tager væk. Man tænker, han er færdig nu. Men så finder man ud af, hvad fanden har han egentlig rent lavet? Så det spil er ikke så langt, men det får lige opdateret hans historie, så vi er klar til det store spil, der kommer i 24. Mm. Hvor hovedkarakteren for deres... Det er jo ikke en ny IP, men det er det så alligevel lidt. De to mødes. Ja. Spændende. Ja. Ja, jeg har ikke hoppet på det rigtigt endnu. Det minder jo også... Eller i starten synes jeg, det minder lidt om GTA. Nej. Faktisk. Det er meget sødt, at det, men det synes jeg er helt forkert. Cyberpunk minder sygt meget om GTA. Nå, ved at...
Fint nok, så kommer der Avatar, som Ubisoft jo kommer med, som jeg kan ikke rigtig finde ud af om... Ligegyldigt. Det er også ligegyldigt. Ja. Så det er faktisk ligegyldigt resten af året i år? Nej, der kommer som sagt det her, der hedder... De hedder jo Like a Dragon på japansk egentlig, men så har vi i Vesten bare sagt Yakuza. Ja. Men det er så Like a Dragon... Guiding the man with... det kan man lige google. Ja, ja. Og det bliver fedt, åbenbart. Men jeg tror... Ja, hvad er det, det hedder? The man who... Hvad hedder det? Nu råber jeg lige ud til de 50 personer, der sidder herude igen. The man who erased his name! Ja. Det er fordi, jeg har også for nylig genset Bourne-filmene. Og det er sådan en mand uden navn og sådan noget. Jeg sidder blandt det sammen. Det er ikke Jason Bourne. Nej. Det er han jo ikke. Jeg tror også, jeg tager nogle af de spil, som allerede er ude på resten af året, og så må vi se, hvad der sker næste år. Jeg synes nu også, det var et godt spilår. Det kan vi snakke om næste gang. Ja. Men er aktiviteter sådan internt... Ja, det er et sindssygt spilår. Ja, det har været vildt. Hvis jeg lige må holde over. Ja, det har været sindssygt. Ja, jeg tænkte lige, hvad har der været? Alene, du har Tears of the Kingdom og... My Wonder, altså... Spider-Man. Ja, der er mange. Kæmpe titler, mand. Ja. Når aktiviteter, både på egne rækker og alt muligt andet, så vil jeg lige slå et slag for, at vi kommer til at lave en julekalender igen på Pixel TV. Den bliver live, og måske kommer du forbi som gæst. Det kunne da godt være. Ja. Det kunne faktisk være vildt. Ja, det kunne være vildt. Det kunne være hyggeligt. Nå, det er derfor, du gør det der. Ja, langt. Ja. Okay. Det er selvfølgelig december måned, det er live, og der kommer meget mere info om det, så det kan I godt glæde jer til. I vinker derovre fra nu, og vi nærmer os de 25 minutter. Ja, vi skal runde af. Så vil jeg også lige nævne for jer, at Copenhagen Gaming Week, der er Pixel TV jo, hvad kan man sige, leverandør til fanscenen. Så vi skal ligesom hjælpe med at lave nogle aktiviteter derover, og der kommer forskellige stemmeskuespillere, David Bateson og Magnus Broen, og der kommer også nogle andre aktiviteter, vi kan fortælle så meget om endnu. Kan være, hvis alt flasker sig og vedkommende ikke er i Thailand, så kan være, der kommer en komiker forbi. Nå, spændende. Ja. Jeg ved ikke, hvor skal du hen, hvis du skal på ferie i januar? Jamen, vi overvejer faktisk, vi har aldrig prøvet det før. Nej, men der må du lige sige til din bedre halvdel og dit barn, at du lige skal ud og have lidt afslappende massage. Så lige en hurtig... Ja. Ja, fordi du trænger til det. Jo. Det er hårdt. Prøv at høre, det har været et sindssygt langt program, det her. Men det har været hyggeligt. Det har været pishyggeligt. Hvor meget af det har du hørt efter, tror du? Jeg har hørt det mest. Okay. 90%. Ja, det er godt. I den røde kuffert? Ja. Der er der simpelthen en lille præmie til dem af jer, som forholder jer på den mest spændende måde. Altså bedste kommentar til dagens program. Der er der 4 biografbilletter. Hallo? Ud til Cinemax. Ej, så kan I invitere familien med. De skal bruges senest i december i 2023. Men valgt på film. Så skriv en kommentar til dagens program, hvor Eddie måtte se det. Jeg tror, det var ordene. Var det ordene? Ja. Okay. Hej. Hej.